I serien om allergi besøger vi igen speciallæge Anne Buus, hvor vi fik lov til at snakke med hendes patient Linda Solberg. Tallene er i øjeblikket så de væsentlige flere. Linda, for halvandet år siden, der havde du det ikke ret godt. Nej. Altså, der var det sådan, at når jeg stod op om morgenen, så gik jeg ind og satte mig ind i stuen, og så blev jeg sittende der resten af dagen, til jeg skulle i seng igen stort set. Og kunne selvfølgelig godt se, at her var der altså noget, der er rivravende galt. Men du gik jo til læge? Ja, der har været til læge rigtig mange, rigtig, rigtig mange gange i mit liv. Men hvad sagde lægen så? Jamen, altså jeg har jo fået stillet gennem tiden flere forskellige diagnoser. En af de her diagnoser, jeg har fået stillet, det er blandt andet narkolepsi, som er en del af træthed. Men det har så vist sig hen ad vejen, og det var sådan en fejldiagnose. Der blev selvfølgelig også taget blodprøver og ting og sager. Jeg manglede vitaminer og mineraler, og kunne ikke optage det ordentligt og sådan nogle ting. Som jeg sagde, ledproblemer, rygproblemer, tørre øjne og tørre mund og sår i tandkødet. Så blev ved med at komme, og så kolde hænder og fødder. Kløe og rigtig, rigtig dårlig mave. I hvert fald en 3-årsalder kan jeg huske, at jeg havde problemer med min mave og forstoppelse og mistrivelse i det hele taget. Og også min opvækst gentagne gange indlagt på hospitalet. Så jeg kunne forestille mig, at en del af forklaringen på, at vi igennem de sidste 50 år har haft en eksplosion i antallet af mennesker, som får allergi, hvor vi ikke har kunnet gennemskue, hvad forklaringen er. Der er nogen, der har diskuteret, om det er, fordi vi lever for rent, at man skal udsættes for bakterier, når man er lille. At jeg tror, vi tager fejl. Det har ikke nødvendigvis noget med det at gøre. Det har noget at gøre med, at vores krop ikke kan tåle de proteiner, de komponenter, som er i det fænomen, vi kalder gluten, som jeg som igen må understrege ikke ved, om det er præcis gluten eller noget andet, som påvirker ens immunsystem i retning af den måde at være immunsystem på, der laver allergi. Hvis vi begyndt at have sådan en lidt mere fokus på, at vi skal være opmærksom på, hvad det er, vi spiser. Altså, jeg er helt sikker på, at det betyder langt mere, end vi egentlig er klar over. Og formentlig så sidder vi her. Ja, der er selvfølgelig i gang med noget forskning, men måske sidder vi her om 10-20 år og siger, jamen, den er god nok. Det handler simpelthen om vores fødevarer og hvad vi gør ved det i forhold til E-nummer og farvestoffer og alle de her ting. Også. Linda Solberg har været ved mange læger, og de kunne ikke finde årsagen til ens mange problemer. Hos speciallægerne Buus fandt man dog ud af, at det var glutenallergi. Og som jeg er vældig, vældig taknemmelig for i dag, kunne se tingene sådan i et helhedsperspektiv, og fik kigget på, hvad det her handler om. Og det viser sig til, at jeg har glutensensitivitet og laktoseintolerance og histaminintolerance. Og fra den dag, så skete der jo noget af en omvæltning i mit liv. Vi spurgte Linda, hvornår hun mærkede en forskel, efter at hun ændrede kosten. Noget af det første, jeg lagde mærke til, det ved jeg godt, det er sådan lidt underligt, men det var faktisk, at jeg synes, jeg var blevet følelsesløs i min hals. Og det handlede simpelthen om, at jeg konstant har haft hals, altså smerter. Og lige pludselig så forsvandt de, og så havde jeg en oplevelse af, at min hals faktisk blev følelsesløs, men den blev bare normal. Altså, men ellers så var det jo sådan noget med, at stille hen ad vejen, fik noget mere energi. Alle mine blister i munden, som jeg i hvert fald havde et par stykker af i løbet, altså en uge, det kom og gik hele tiden. Min blæner forsvandt. Meget sjældent blærebetændelse længere. Osteklokken, der gik der et par måneder, så begyndte jeg ligesom at vågne op igen. Som en af mine voksne børn har sagt, velkommen tilbage, mor. Med hensyn til min mave, så er det meget sjældent, jeg har ondt i maven i dag. Og min afføring er blevet helt normal. Altså, for første gang i mit liv, og det er for første gang i mit liv, i hvert fald jeg kan huske. Når folk ser sådan noget som det her på tv, så er der mange mennesker, der siger, ups, det kan da godt være, at det jeg har haft som problem de sidste mange år, det er glutenallergi. Nu kan du jo ikke tage hele byens befolkning, fordi mange mennesker har jo nogle forskellige ting. Ja. Hvad er du råd de her mennesker til at gøre? Jeg vil sige, at det er afgørende, at de går ned til en læge og først får lavet en blodprøve, som hedder et langt ord, der hedder transglutaminase antistof. Fordi det er så vigtigt at få udelukket, at det er den gluten
tilknyttet sygdom, som hedder cøliaki. Hvis den blodprøve er negativ, og det er den langt oftest, så kan man jo så vælge at sige, nu prøver jeg at holde op med at spise gluten i en periode, og der siger jeg gerne 3 måneder som minimum, fordi ting, der har været et problem for kroppen i mange, mange år, forsvinder ikke på 2 dage. Og så kan man jo give it a try, vil jeg sige. Altså. Men hvis den er negativ, så vil man jo sige, jamen så er der ikke noget, men det er der alligevel. Hvorfor kan der være noget alligevel, selvom den er negativ? Fordi denne ene prøve er en blandt mange, mange, mange andre, man ville kunne have taget, og som man kan tage i udlandet. Men vi har valgt i Danmark for at skære ind til benet og gøre det let og sikkert også billigere for samfundet, at kun tage denne ene prøve og så læne os op af, er den negativ, så er det aldrig cøliaki. Det er så ikke helt sandt, men man er villig til at vælge at overse nogle af de her mennesker. Vi har i samarbejde med Anna Bues aftalt, at vi snakker med flere patienter i den kommende tid. Vi håber, det kan hjælpe folk derude, som måske har glutenallergi.